Jeg hedder Tommy Laugesen, jeg er 21 år gammel, og jeg kommer over fra Vestjylland i en by, der hedder Ribe, og er nu bosat her i Silkeborg, hvor jeg arbejder som karrosseritekniker, som før i tiden hed pladesmed. Vi laver jo skader til hver dag, og der er ikke nogen skader, der er ens, så hver skade skal man gøre noget forskelligt ved. Jo større skaderne er, jo mere udfordrende er det. Så man skal tænke i det her fag, og man skal kunne bruge hænderne. Man starter med at arbejde et halvt år for at blive sikker på, at det er det, man vil, og så tager man på grundforløbet bagefter i et halvt år. Man kan også bytte rundt på de to ting. Jeg var så bare heldig at starte med at arbejde, så jeg fik løn fra starten af min uddannelse. Og så er den ellers delt op i, at man har 5 hovedforløb, 4 på 5 uger, så 1 på 10 uger. Og så det 6. det er så svendeprøven, som var 5 uger. Og det var, jeg mener det er 4 år, det var i alt. Og så skoleforløbene, de er ligesom presset ind imellem. Man skal have en rigtig god tålmodighed, fordi at meget af det er rigtig, rigtig svært. Og det tager tid, at lære. Lærepladsen den var rigtig god, og rigtig god ved mig. Jeg tror også, at det er en stor grund til, at jeg er her, hvor jeg er i dag. Fordi at jeg har fået at vide, at alt det skal bare være helt i orden. Det kan godt være meget stressende, fordi at kunderne de vil jo helst undvære deres bil så kort tid som muligt. Arbejdet i sig selv, det gør også, at man kan få lov at tilfredsstille kunderne. Man kan lave et resultat, så de ikke bliver ked af, at deres bil har haft en skade. De kan simpelthen ikke se det bagefter. Det er ligesom det pointen af i det hele.